Lydhealing er jo at hele med lyd. Og det kan man gøre på mange forskellige måder, men sådan som jeg gør det, der healer jeg. Jeg bruger min stemme til at frembringe lyd med. Altså, jeg synger jo rigtig meget og har sunget altid. Jeg underviser i sang, og jeg har kor, og er i virkeligheden sådan meget optaget af det at bruge stemmen. Så starter jeg nede ved fødderne, og så bevæger jeg mig sådan langsomt op af kroppen, igennem kroppen på den klient, der ligger der. Det vil sige, at jeg går forholdsvis tæt på. Men det er fordi, jeg skal ind i et felt, hvor jeg ligesom kan mærke, at kroppen resonerer tilbage til mig. Fordi når den gør det, så det, for mig, der føles det som om, den ligesom åbner sig. Altså kroppen åbner sig, og så bliver der sådan en trakt, hvor jeg kan gå ind og heale med lyden. Så er det ligesom, at kroppen siger, ja tak, kom med det lyd, du har, det vil jeg gerne have lige præcis her. Lyd og vibration. Uanset hvordan man frembringer lyd, om man gør det med stemmen eller gør det med instrumenter, så er lyd vibration. Og lyden vibrerer med forskellige frekvenser. Det kan være hurtige frekvenser eller langsomme frekvenser. Hvor lyden den går ligesom ind i kroppen og svinger i det, den væske, vi har i kroppen. Og sætter nogle processer i gang, som så sætter gang i den selvhelbredende proces. Altså kroppen er i stand til at helbrede sig selv. Og vibrationen går via vandet ind og sætter gang i den selvhelbredende proces.